Falder. Så har du bare overhængt, og så er der ikke nogen, der kører. Nej, nej. Ja, det er der ikke. Så vi har flere gange holdt den stille, og det var tydeligt snart, at der var noget med noget sammenblænding af noget, så holdt den stille. Løber man i bare her? Ja. Ja. Løberne. Sådan.